Hos Glostrup Låse og Alarm AS behersker vi alle områder inden for skalsikring, rumsikring og objektsikring. Vi installerer samtidig også alarmer hos både offentlige institutioner og industrivirksomheder og arbejder altid med markedets bedste låsesystemer fra RUCO. Vi lægger vægt på at kombinere de bedste håndværksmæssige traditioner med de nyeste teknologiske fremskridt. Derved sikrer vi vores kunder den bedste sikkerhed og den optimale løsning. Ønsker du at vide mere om os eller om vores alarmsystemer, så ring på telefon 43 96 45 00 eller besøg vores hjemmeside på www.gla.dk.